mange tak, Katrine, for indledning, og mange tak for invitation til det her møde. Ja, vi vil have et problem i løbet af aftenen. Jeg er vant til at tale frit, men så har jeg et dejligt manuskript her, hvor der er en hel tekst, som endnu er blevet forkortet. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal trække det hele, det er at læse fra et manuskript, men det er at skrive på en journalistisk måde, så at det ikke bliver forkert, hvis jeg alligevel ender med at læse den. Jeg har også måttet forkorte det lidt for at reservere mere tid til diskussion, men jeg har faktisk også eksemplar af hele foredraget, hele manuskriptet her, hvis jeg har interesse i det særligt. Ja, jeg er professor i musikvidenskab, og jeg beskæftiger mig også med filmmusik og filmlyd, og så begynder jeg helt fagligt med et lydeksempel. Vi har netop lagt mærke til, at lyden er meget let. Jeg håber, at I kan høre det, men I får så også en transkription. Det er netop blevet nævnt dekan Mette Thunø, som nægter, at min sag har noget med ytringsfrihed at gøre. Lad os lige høre, hvad hun siger den 10. januar 2012. Ja. Hvis I kommer og står lige til det her med computeren, så vil I nok høre det. I kan tro mig, at det her er en original båndoptagelse og hendes originale ord. Og det her er transkription af det, som I skulle have hørt. Mit spørgsmål ved slutningen af et møde, hvor hun fremlægger, at jeg skal få en advarsel, og sin grund for det. Og til sidst mit spørgsmål, og bygger det så på rapporterne, eller hvad er grundlaget til advarslen?